Ja, det gør du helt sikkert, hvis du kommer til skade. Nej. Det er jo rent nytår, det der. Den var der ned, ikke? Ned i vandet. Hold da op. Ej, hvor fedt. Det er imponerende. Hold da kæft, hvad nu blinker det nede, du. Den kan du bare ikke slukke den ned. Hold da op. Nu var det godt, vi kunne finde sådan noget. Nu er vandet ved at være 90 Hvorfor tror I, de har sådan en bøvl med de der Brøndby-fans? Det hjælper jo ikke engang at tage den og smide den op i en spand vand, altså. Nej. Nu er det snart ved at være dejligt varmt, det der. Det er rigtig jacuzzi, det der. Så er der speedrunner på. Hvad så? Det er alle de der vinterbøder, de gør det.